How are you in that? Fuck. Der er en lille vild revlefisk der. Tog den i hvert fald mega hårdt. Jeg har lavet min samling lidt vildt op, altså den går i min slangeøje. Tag den jo stærk, lille lort. Spise i aften. Hvis jeg når at få den op, så har jeg i hvert fald en tankbooster. Jeg tror den er halvmeter eller sådan noget. Lige knap, måske.
Ah, jeg synes fandme nok, der var noget. Der er lige en 3-4 og hug lige i rap. Jeg tror, der er en mere derude. Jeg tror ikke, det er den samme, der hugget 4 gange. 3 gange. Noget siger, der er fisk i næste kast. Ej. Det var en bedre, tror jeg. Nej, ikke en bedre, men jeg er også større i hvert fald. En lille kraftkærl, den her. Jeg har fået nyt hjul, så må jeg hellere få snør på hjul.
langs lappen, ikke?